Mit navn er John Müllert, og jeg vil være din vært ved denne præsentation af en fantastisk forretningsmulighed med Shopping Sherlock. Og når du hører præsentationen, så skal du ikke kun tænke lokalt, men tænke globalt, for det er en forretning, som du kan bygge i hele verden. Og denne mulighed kan netop være den mulighed, du har ledt efter. Internettet er ikke bare et modefænomen, det er evig forandring og er en fantastisk platform for udvikling i kommunikation, handel og kultur. Næsten alle bruger internettet hver eneste dag, og de fleste bruger det faktisk hele dagen. Flere og flere bruger internettet til at finde oplysninger af alle mulige slags. En nylig rundspørge har vist, at ikke mindre end 97% af forbrugerne nu benytter online medier, når de undersøger produkter og tjenester i deres lokalområde. Undersøgelsen viste også, at 65% af forbrugerne mener, at internettet er vigtigt, når de skal beslutte sig for et køb. 2 ud af 3 bruger altså internettet til at finde priser og produkter, inden de køber en vare. Onlinehandlen eksploderer i disse år, og det går så stærkt, at man allerede i 2013 vil se, at onlinehandlen når en omsætning på 6.000 milliarder kroner eller mere. Og der vil fortsat være en stigning på næsten 20% om året. Det er et kæmpe område med en helt fantastisk vækst. En vækst og en omsætning, som du nu kan få din del af. Internettet vokser og forandrer sig hele tiden, og indimellem sker der nogle kæmpe fremskridt. Før Google og de andre søgemaskiner blev opfundet, var det svært at finde noget på nettet. Da de så kom frem, var der ikke så mange steder at finde oplysninger, men det ændrede sig hurtigt. Man kunne i starten ikke rigtig købe noget på nettet, men se blot i dag, der er millioner af muligheder. Ja, der er så mange, så det bliver rigtig svært, ja næsten umuligt at finde den billigste pris på det, man søger efter. Så hvad vil helt naturligt blive det næste kæmpe fremskridt på nettet? Jeg kan med stor glæde og begejstring præsentere Shopping Sherlock. Alle kender jo den berømte engelske detektiv Sherlock Holmes, som var helt fantastisk til altid at finde de slemme forbrydere. Shopping Sherlock er helt fantastisk til nemt, hurtigt og med få klik at finde de billigste priser på de produkter, du alligevel søger efter. Jeg vil starte min præsentation med at præsentere vores innovative og fantastiske direktør og ejer af Best in You og Shopping Sherlock, Michael Ryder. Han har hele tiden været på forkant med interneteksplosionen siden midten af 90'erne. Han har mange års succes i eksponering, online annoncering og markedsføring af store internetfirmaer. Og han er ekspert i at udvikle programmer og strategier til almennyttige organisationer. Han har også finansieret og været konsulent i flere andre succesrige MLM eller network marketing selskaber. Han er en mand, der holder hvad han lover, til den tid han lover det. Vores helt fantastiske og innovative produkt, som bliver det næste kæmpe fremskridt på internettet, Shopping Sherlock, i daglig tale kaldet Sherlock, er et program, vi giver væk ganske gratis. Det koster intet for forbrugeren at downloade og heller ikke at bruge det. Når du bruger Shopping Sherlock, sparer du en masse tid, når du søger efter produkter. Det er ikke mere nødvendigt at lede alle de resultater, du får frem, når du søger på de store søgemaskiner, såsom Google, Yahoo og de andre. Du bruger blot Sherlock, den gør alt arbejdet for dig. På de 2 skærme på billedet kan du se Sherlock oven på Google. Sherlock finder de billigste priser på det, du søger efter på få sekunder, og du finder ham oven på alle de største søgemaskiner. Når du er inde på andre hjemmesider eller laver noget helt andet, f.eks. i Word, så er den der slet ikke. Sherlock sparer penge for folk, og den er slet ikke påvirket af høje reklamebudgetter eller internet marketing know-how, som er de eneste måder, man i dag kan få sin hjemmeside til at ligge øverst på de store søgemaskiner.
Sherlock vender også helt op og ned på den traditionelle produkter, da den sparer penge for folk, uden at det har kostet dem noget. I modsætning til produkter, som du først skal bruge penge på at købe, for at du overhovedet kan prøve produktet. Og virker produktet ikke, har du enten tabt pengene, eller har en masse besvær med at få dem tilbage. Sherlock er gratis, så det problem vil aldrig opstå. Jeg vil her vise nogle friske eksempler fra flere forskellige lande på, hvad private forbrugere har sparet med Sherlock. Til venstre ser I, hvad forbrugerne har fundet varen til ved at bruge den traditionelle og meget tidskrævende metode i en af de store søgemaskiner. Og til højre ser I resultatet, når forbrugeren har brugt den hurtige metode, Shopping Sherlock. I første eksempel her ser I et digitalt Canon fotografiapparat, hvor denne forbruger fra Tyskland har sparet næsten 581 euro eller 31%. Her er en Beko vaskemaskine, som denne forbruger fra England har sparet hele 20% på. Eksemplet her fra USA viser en besparelse på denne golfkølle, en såkaldt driver, er helt oppe på 69%. En fantastisk glad bruger, kan jeg godt fortælle dig. At besparelsen er så stor, er faktisk ikke ualmindelig. På dette dameur fra Australien er besparelsen hele 25%. Og som et sluteksempel vil jeg vise dig denne 40-tommer fladskærm fra Sony, som denne forbruger fra Filippinerne har sparet 42% på, altså næsten halv pris. Udover de procenter, du har hørt, de forskellige har sparet, har de faktisk sparet rigtig lang tid, fordi det blot tager få sekunder, imod at det kan tage måske op til en time eller mere ved de traditionelle søgemetoder. Bliv Shopping Sherlock distributør allerede i dag. Det koster kun et engangsbeløb på $249 eller under 1.500 kroner. Én gang for alle. Udover betaler vi et meget lille licens- og vedligeholdelsesgebyr på kun $34,95 eller ca. 200 kroner per måned. Det er helt utroligt billigt for så et fantastisk produkt med alle de ting, der følger med. Du får din egen licens til at give lige så mange Sherlock væk, som du har lyst og tid til. Derudover får du blandt andet din helt egen hjemmeside, så du kan blive synlig på nettet med det samme. Et backoffice, hvor du kan holde styr på og styre din forretning fra. En supportafdeling, som besvarer og hjælper dine forbrugere. En programmør og en IT-afdeling, der sørger for, at Sherlock, din hjemmeside, backoffice og alt det andet tekniske, det fungerer. Nogle af alle de fordele, der følger med, er blandt andet også, det er ingen høj opstartsinvestering. Du skal ikke købe en masse produkter hjem, som du kan vise frem. Det hele ligger på nettet. Du har heller ingen omkostninger til pakning og forsendelse. Kunderne henter simpelthen produktet direkte på nettet i løbet af få sekunder, så der er heller ingen ventetid på, at produktet det først skal pakkes, det skal sendes, og at det når frem til forbrugeren. Forbrugeren har det med det samme øjeblikkeligt, og Sherlock han er gratis. Både at downloade og at bruge. Sherlock er også garanteret virus- og spyware-fri. Den kan aldrig skade din computer eller din sikkerhed på nogen måde. Der er heller ingen månedlige produkter, du skal købe. Produkter, som måske kan fylde dine skabe og dit lager op, for du har slet ikke noget lager. Kun et lille link til, hvor Sherlock kan downloades fra. Og du giver blot Sherlock gratis væk og hjælper folk med at spare tid og spare penge, samtidig med at du tjener penge. Og hør lige rigtig godt efter her, for har du en online forretning, en servicevirksomhed, er du konsulent, arbejder du med direkte salg, network marketing eller en anden virksomhed, har du en hjemmeside eller et budskab, du gerne vil have ud, så kan du med stor fordel bruge Sherlock. Du giver Sherlock ganske gratis væk, og du har din reklame oven på de store søgemaskiner til en helt utrolig lav pris. På Sherlocken her til højre ser du en grøn reklame fra en pizzarestaurant,
Og det er her, din reklame kan ligge. Hver gang brugerne bruger Sherlock, uanset om de søger efter et kamera, tøj, vaskemaskine eller hvad de nu søger efter, så vil din reklame altid blive vist, og du kan tjene penge hver gang. Enten når de klikker sig ind på det, de søger efter, eller de klikker ind på din reklame, og du dermed får omsætning. Jo mere dine brugere bruger Sherlock, jo billigere bliver din reklame faktisk. Ja, du kan endda tjene penge på at have din reklame oven på de store søgemaskiner. Det er en ren win-win situation, og det kan helt sikkert få din virksomhed til at vokse. Lav reklame for din virksomhed eller dine produkter online. Du kan også bruge den som en ikke-truende tilgang til nye kundeemner. Du giver dem nemlig blot en Sherlock ganske gratis, og nu ser de dit logo eller din reklame, hver gang de bruger den. Massiv eksponering, det er lige med massiv forretning. Det er den gratis applikation, som tjener penge til dig. Jeg vil nu fortælle dig om de fantastiske muligheder, du har for at tjene penge med Shopping Sherlock. Du får betaling, hver gang folk bruger den gratis Sherlock til at finde de billigste priser. De behøver ikke at købe noget. Blot de går ind og læser mere om produktet, tjener du klikindtægter eller det, der hedder affiliate-indtægter. Køber dine brugere også noget på en af de auktionssider, som findes, så tjener du penge på salget. Med Sherlock kan dine brugere også købe computerspil på Big Fish Game, og når de køber et spil derinde, så tjener du hele 70% af købsprisen. Og ikke bare ved det første køb, men alle køb den bruger laver hele det næste år frem. Når du fortæller andre om den mulighed, som du og mange andre har sagt ja til, og de også deler gratis Sherlock ud, så får du en bonus oveni på 20% af det, de tjener på førnævnte klik og salg. Lad os prøve at tage et eksempel. Du deler 100 Sherlock ud, men fortæller ikke om forretningsmuligheden. Du tjener så affiliate-indtægt på dine 100 Sherlock. Hvis du derimod deler 100 Sherlock ud og fortæller om forretningsmuligheden, lad os så antage, at 10 af dem, du fortæller om forretningsmuligheden, også tegner op i Shopping Sherlock, og de deler 100 Sherlock ud. Så får du altså 20% af de 1000 Sherlock, de har delt ud. Det svarer altså cirka til 200 Sherlock. Og lagt sammen med dine egne 100, så tjener du nu lige pludselig affiliate-indtægt fra det, der svarer til hele 300 Sherlock. Vi har også en farstart bonus på hele $100 for hver 2 Sherlock-systemer, du sælger. Og der er ingen tidsbegrænsning på, hvor hurtigt du skal gøre det. Det er helt op til dig. Så for hver 2 Sherlock-systemer, du sælger, så tjener du $100. Vi bygger vores forretning i 2 teams. Det er også det, man kalder et binært system. Og hver gang der bliver solgt 2 Sherlock i dit højre team og 2 Sherlock-systemer i dit venstre, så tjener du $50. Det behøver altså ikke at være salg, du selv laver. Det gælder alle salg i dine 2 team, uanset hvem der laver dem. Også hvis det er din sponsor eller andre, som laver salg nede i dine team. Lad os tage et eksempel. Der bliver lavet 50 salg i hvert af dine team, og du opnår derved 25 salgscykluser til hver $50, altså i alt $1250 eller omkring 7.500 kroner, uden at du måske selv har løftet en finger. Og det gælder uendeligt ned i din team, der er ingen begrænsninger. Og vigtigst af alt, hvad der eventuelt er sparet op, det bliver aldrig nogensinde nulstillet, ligesom det gør i mange andre selskaber. Denne subscription cyklus bonus kan give dig en tilbagevendende indkomst måned efter måned. For hver gang der bliver betalt 2 månedlige licenser i dit venstre team og 2 i dit højre team, så får du udbetalt $10. Tager vi for eksempel fra før med 50 personer i begge dine team, så opnår du 25 licenscykluser til hver $10, altså i alt $250 eller cirka
1.500 kroner hver eneste måned fremover. Når dine team vokser, så stiger din månedlige faste indtægt i samme takt. Vi har i dag en hel del distributører, som har både 500 og 1000 eller flere i hvert af deres team, og så kan du jo selv regne lidt videre på det. Vi har for kort tid siden fået endnu en helt fantastisk teambyggerbonus. Når du kvalificerer dig til powerdistributør på 15 dage eller mindre, modtager du en ekstra bonus på $200. Den første powerdistributør i din upline modtager $50 for at have hjulpet dig på vej, og den første diamond distributør får $20 for også at have hjulpet til. Når du en gang har kvalificeret dig i systemet, så kan du aldrig rykke ned igen. Du kan kun rykke opad. Men det helt fantastiske og nye, det er, at du kan lave kvalifikationen til power lige så tit du vil. Igen og igen og igen. Og hver gang vil du få udbetalt denne ekstra bonus på $200. Jeg kommer lidt senere ind på, hvad der skal til for at kvalificere sig til powerdistributør, og det er faktisk slet ikke så svært. Vi har fået endnu en ny og helt fantastisk bonus når du bliver Global Power Distributør på 180 dage eller mindre. Så får du en ekstra bonus på hele på hele $2.000 eller ca. 12.000 kroner. Den kan du nu også kvalificere dig til igen og igen og igen. Og du får en bonus på hele $2.000 hver eneste gang. Nærmeste Global Power Upline modtager hver gang du opnår det $500, og din Diamond Upline modtager $200 for at have hjulpet dig på vej også. Den næste og endnu mere fantastisk bonus du kan opnå, den opnår du, når du bliver Global Power Distributør. Det er den, der hedder Checkmatch bonusen. Nu får du en ekstra bonus på hele 20% af, hvad hver enkelt i dit eget team tjener på teambyggerbonusser og provisioner. Ned til og med den næste Global Power i dit eget personlige team. Lad os tage et eksempel mere. Du arbejder i et firma med 600 ansatte. Din chef går rundt med en check til hver enkelt på det beløb, de har tjent i den forgangne uge. Til sidst kommer han hen til dig, giver dig din check, og så hiver han endnu en check frem og siger, da du nu er blevet powerdistributør, har jeg gjort det, at jeg har taget hvert enkelt beløb, som jeg har udbetalt til alle de andre, lagt beløbene sammen, og derefter taget 20% af det beløb. Og den check er din bonus for at være Global Power Distributør. Det er en checkmatch bonus, som gør, at du fra den ene dag til den anden kommer til at tjene dobbelt så meget eller mere. Og den bonus fortsætter, når du bliver Diamond. Nu bliver den bare endnu større. Hele 30% af, hvad hver enkelt i dit personlige team tjener. Helt ned til og med den første Global i dit team. Herefter så får du 10% fra den Global og længere helt ned til den første Diamond distributør i dit personlige team. En helt uovertruffen bonus, som ikke findes andre steder. Som Global og Diamond får du også andel i firmaets totale salg i hele verden. Altså ikke kun i dit eget team, men fra alle salg i hele verden. For at blive power, skal du blot selv introducere mindst 4 personer, og dit personlige team skal i alt være på 12 personer. Der er ingen tidsgrænse for, hvornår du skal opnå det. Det bestemmer du og teamet selv. Men hvis du bliver power på 15 dage eller mindre, så kan du blandt andet modtage følgende bonusser. En farstart bonus på $200, 3 salgscyklusser på $50, i alt $150, og en teambyggerbonus på $200. Alt i alt bliver det $550 på 15 dage eller mindre. Det er også det, der svarer til ca. 3.300 kroner. Og du kan gøre det igen og igen og igen, og du må selvfølgelig gerne gøre det hurtigere end de 15 dage.
så kan du nå cyklusen igennem flere gange, og så tjener du nemlig pengene endnu hurtigere. Trappen til succes. Hvor vil du være? Vi starter alle sammen som distributør. Og som distributør kvalificerer vi os til at modtage bonus på op til $2.000 om ugen. Det eneste det kræver, det er, at du har solgt et Sherlock-system i dit højre team, og du har solgt et Sherlock-system i dit venstre team. Så er du kvalificeret til at kan opnå teambyggerkommissioner på op til maksimum $2.000 om ugen. Derudover så tjener du selvfølgelig penge på klik, på salg og på daily deals, som er noget, der kommer inden så længe på Sherlocken også. Det tjener du selvfølgelig ved siden af. Det er der ingen begrænsning på, hvor meget du kan tjene på. Når du bliver power-distributør, så kan du tjene op til maks $3.000 om ugen. Udover de kommissioner, som jeg også fortalte dig før. Når du bliver global power, så stiger det maksimum, du kan tjene hver eneste uge, helt op til $20.000 maksimum om ugen. Udover det, så er der den her 20% checkmatch, som jeg lige fortalte dig om, og som er rigtig, rigtig god. Den er der selvfølgelig ingen max på. Heller ikke på alle de klik og alle de salg, der bliver foretaget med din Sherlock. Når du bliver diamond, så har du det samme som i global power, men nu er checkmatch-bonusen faktisk steget helt op til 30% ind til næste global power distributør i dit team. Herefter så er den på 10%. Timingen, den er helt rigtig lige nu. Vi er først i vores spæde start, og inden så længe vil denne mulighed eksplodere og vokse med kanonfart. Og du har muligheden for allerede i dag og før alle andre at sikre dig din mulighed for at tage del i den fremtidige eksplosion, der vil ske med onlinehandel over hele verden, og få del i de mange reklamekroner, der hver eneste dag bliver brugt på nettet. Jeg kan se, at der sidder mange rundt omkring og lytter til denne præsentation, og der vil nok også være mange, der tegner op allerede i dag eller en af de kommende dage. Og jo før du tegner op og bliver en del af Shopping Sherlock, jo større er muligheden for, at de, der tegner op lidt senere, bliver en del af dit team. Mine sidste ord skal være: tag fat i den person, der har inviteret dig ind til denne præsentation. Få besvaret de spørgsmål, du måtte have, og tag så din beslutning om eventuelt at blive Sherlock-distributør og starte din forretning allerede i dag. Jeg hedder John Müllers, og jeg vil sige mange tak for din tid på denne præsentation. Jeg sætter virkelig stor pris på din deltagelse, og jeg glæder mig oprigtig meget til at snakke med dig, når vi mødes.